Det var jo nyt. Vi endte jo med at blive de første, der overgik til Workforce Planner. Og det har da sine udfordringer. Nyopdyrket, uopdyrket land for begge parter, altså både Edora og os som brugere. Men jeg synes, alt i alt har det været smertefrit. Udfasningen besluttede vi i forbindelse med, at vi for halvandet år siden stod til at flytte ind i det hus, vi sidder i her. Og så havde vi et behov for at få lokalebooking med, når ledige skal selvbooke sig til samtaler. Og så faldt vi over Workforce Planner. Og det blev så det. Grundforudsætningen for os har været, at vi vil gerne entrere med nogen, der vidste noget om systemerne og de systemer, man skulle spille op imod, hvis sådan et system skulle virke optimalt. Der kan man sige, at dem, der tegner Edora, i hvert fald ved noget om den front og har været involveret i samarbejdet med blandt andet STAR. Og det har været vigtigt for os. Noget af det, vi har været meget optaget af, det var egentlig, hvordan kunne vi udbrede det til sådan systemmæssigt, så man kunne bruge det i hele kommunen. Der kunne være lidt sjov i at prøve at se på, om man kunne bruge bookingsfunktionaliteten i forhold til andet end bare samtaler. Hvis man får en eller anden form for rammebevilling til at kunne booke sig ind på et dansk kursus eller et AMU-kursus, at man så lægger de valgmuligheder, der måtte være, ud direkte til borgerne, så de kan sætte hjemme i stuen og snakke med konen eller kæresten eller familien i det hele taget om det er det ene eller det andet, der skal vælges, for at de kan komme videre i forhold til beskæftigelse og uddannelse. Vi tænker egentlig, at vi har fortsat købt et godt program, og det har også virket så godt, som man kunne forvente. Der har været nogle naturlige barrierer i det. Den ene er jo, at der også er en kulturel omstilling, at pludselig skal medarbejderne til at arbejde på en ny måde. Og bare sådan en lille ting, som at en borger nu selv kan vælge sin sagsbehandler. Det er faktisk en stor del i et jobcenter for en sagsbehandler. Jamen, skiftesporet i december måned gik faktisk stort set problemfrit for os her i Jobcenter Faaborg Midtfyn. Samarbejdet med Edora, synes jeg, i hele forløbet har gået rigtig godt. Vi har haft dygtige konsulenter ude, når vi havde behov for det, i forbindelse med, at vi skulle have oprettet online-tilbud, både på stander, og vi skulle have oprettet online-tilbud i forhold til Jobnet. Så alt i alt synes jeg, at det har været positivt. Jeg synes generelt, at selve samarbejdet med Edora, det synes jeg er rigtig godt. Jeg synes, det er rart, det der med, at man ligesom oplever, at man har en kontakt og en dialog. Når man har Workforce Planner, jamen så er der booket et samtalerum. Og det er meget vigtigt i forhold til vores udfordringer med flexible seating her i Jobcenter Faaborg Midtfyn. En af fordelene ved Workforce Planner og hele skiftet, det har også været, at medarbejderne ligesom er mere tilfreds med deres arbejdsdag, fordi de har en bedre kontinuerlig arbejdstid i forhold til at sige, at de bliver ikke forstyrret på unødige tidspunkter. Jamen, grunden til, at vi valgte Workforce Planner frem for noget andet, det var den der mulighed af at sige, at den var ikke sådan hæfte på en bestemt ting. Ressourcen kan være næsten hvad som helst. Det kan være en bil, det kan være en skovl, det kan være et shelter, det kan være en sagsbehandler, det kan være et mødelokale. Man har mulighed for selv at være med til at styre, hvor det er, man ønsker, borgeren skal gå hen. Fantasien sætter jo kun grænsen for, hvor vi vil udvikle det hen af.